Hold kæft, det er godt. Lige fra. Ja! Rigtig mange har spurgt om, hvordan jeg laver min chiabrød. Her på Move It Act tager undervisningen kejler. Hej Jakob. Jeg håber virkelig, du har det godt. Og husk, når det ser allermørkest ud, så skal du bare... Så! Der skal ikke være noget product placement her, det kan du godt glemme. Og så mødte vi hinanden. Spanks. Skibidi. Mikkel han sidder allerede med sultne øjne. I ved jo godt, at den virkelige mig, som var skuespiller, der lige gik ind i rollen som familiens sagsbehandler. Ja, sådan der. Han er lidt langsomt strækket.